Titrering. Titrering er en kemisk metode til at bestemme indholdet af et bestemt stof i en prøve. Opstillingen af metoden består af en burette, som vi har her, hvor der bliver tilsat vores titrator, som er stoffet, der skal reagere med vores prøve, som vi kalder titranen, som er placeret nede i kolben. Oftest er der tilsat en indikator, så at det er muligt at registrere, hvornår der sker en ændring i vores prøve. Vi kan muligvis have valgt en indikator, som skifter farve ved ændring, og derpå kan vi konkludere ved farveskiftet, at alle molekyler af det undersøgte stof i vores prøve nede i kolben har reageret med titratoren fra vores burette. Titrering af salt kan forklares sådan. Hvis vi nu siger, at saltvandet i reagensglasset er isbjørn, indikatoren er flamingoer og sølvnitraten, som er drypper ned i reagensglasset, er fisk. Det passer med, at isbjørnene kan spise én fisk hver, og så bliver de mætte. Og det samme med flamingoerne. Fiskene kommer ned i reagensglasset, og isbjørnene spiser dem. Flamingoerne får ikke lov til at spise dem, fordi de bliver skubbet væk af isbjørnene. Og når isbjørnene bliver mætte, får flamingoerne lov til at spise fiskene. Flamingoerne vokser så store, og derfor bliver væsken lyserød. Ud fra det kan man så se, hvor mange isbjørne der er. For lige når væsken bliver lyserød, er isbjørnene mætte. Og så kan man se ud fra det antal fisk, der er smidt i, hvor mange isbjørn der er. For at finde det stof, man leder efter, kan man dryppe et stof ned i, som man er sikker på kan forbinde sig med det stof, som er dernede. Når det overskydende stof så begynder at farve vandet, billede nummer 2, ved man, at de går lige op med hinanden. Altså kan man derved beregne mængden af det stof, som man mangler.